kongesangen. Og kongesangen fremgår jo af det hæfte, som er lagt frem. Og vi starter med at synge kongesangen. Og den ligger jo på melodien Lille Marlene, og den kan vi jo alle sammen. Så vi skal bare lige ramme den fra start her, ikke? Så hvem gør det? Mig? Solen som kejser ved Nyborg, blev hans kaserne strose stor. Tålmodigt lejt der sten, vi egen Lille Marlene. Og da faldt kong Christian af sin ridehest, over Werner bedst kun af og til det bedst. Hvem smed den hornige over bord, kom Lines ved, når hvad han tror. Vi får et videre se, Lille Marlene. Længe tror vi ikke, kongen er en knæ, til at restaurere om og skytte lag. Fra Herman til Albert og til Kurt, og søvang som velvældig spurt, gør sig fortjent til rim, i år med kronprins Kim. Rettens Lille Bankmand var engang godt, og i whiskybæltet levede han godt. Men ene blev han til en af børn, så blev de klogere end før. Tak skal vor dronning